Hej, jeg hedder Emil Muff, og det her det er min Washburn Falcon fra 1979, som er produceret i Japan, og jeg kommer til at spille lidt på den nu. Jeg kører den igennem min Marshall-forstærker, som der er på sin drive-kanal, det vil sige, den har fået en lille bitte smule overdrive fra rørene, men ellers så har den altså ingenting. Den er ikke ren, den er crunchy, men der er altså ikke noget fuzz eller distortion eller noget som helst. Der er heller ikke noget reverb eller delay på. Den er fuldstændig amp drevet. Og der starter vi, og så kan vi smide på hen ad vejen. Og jeg tænker, at vi prøver at høre den fra dens to pickups og dens kombinationer, og så split mulighederne. Og så må vi se, hvordan det lyder. Så vi starter heroppe ved halsen. Så hvis jeg tager nogle akkorder som sådan begge to. Så broen. Så skal vi lave en skala her. Vi er tilbage på halsen. Begge to. Og så skal vi prøve det her split coil, som den har. Så det vil sige, hvis jeg er tilbage på halsen, og jeg trækker min volumenknap ud, så skulle den gerne splitte de to coils, sådan at vi lige nu kun hører single coil-agtig lyd. Jeg synes ikke, det lyder fuldstændig ligesom en single coil, men det er ideen. Så hvis vi prøver forfra. Så det var altså, hvor at den ene coil den var slukket, så det ikke er en ægte humbucker længere. Så ind igen. Så den trækker noget varme fra og giver en smule mere klarhed. Og tager også en lille bitte smule output ud, fordi der kun er én. Så kan man kompensere med at skrue lidt op, hvis det er det. Men jeg synes, det er en fed effekt. Så jeg prøver at gøre det samme igen hernede. Nu er det en single coil, den er splittet. Ja, så den varme lyd bliver udskiftet med en klarhed og en lidt mere klokket lyd. Det er det samme på broen. Yes. Godt. Så nu prøver vi med lidt effekter. Jeg smider noget fuzz på. Jeg smider bare sådan en lille smule mere overdrive på fra min tube screamer. Og vi er på halsen her. Og i midten. Jeg spiller så lidt blandet her.
2. Og halsen så prøver vi lige at tage den af. Tilbage på amens lyd.